First, you place the trap, and then you place the bait, and then you wait for the prey to come out in daylight, and then you strike. Det klæder dig ikke at være så sikker på dig selv, John, det er første fejl. Bare fordi du kalder freestyle, er du ikke nogen fucking 8 mile. Ikke nem, nem i den stem. Bare en gammel mand, der sidder derhjemme og fortæller sig selv, han er bedre end dem og dem og dem. Og ingen andre har noget fucking talent med. Fuck de kommentarfelt. Og fuck alle dem, der tror, at Johnny han tager den er nemt. Jeg tror, de har glemt, hvem fuck who er. Og ikke ved, hvem du er. Men de giver dig credit for at være old school hiphop. Populær, hvad så, hvad så? Hvorfor gør det, at manden er hård? Hvorfor tror du, det gør dig så sygt nice? At du er lige for mor for ny dig? Det er en syg snegl, der har lagt det æg. Med dit fjæs, øjne, mund og skæg. Hvor når vi tæt? Nogen kommer til at dyr salt, når vi rester den slimede sexen igen. Det er som en delikat fransk delikatis. Serverer kun det bedste af det bedste. Bøf i det øst og det vest. Jeg er en masterchef imod en kaffepille. Narcissist, der hiver sig selv i midt i stand. Mens han klippe glistrer. Linse kæster lipper på dit thumbnails. For lidt visninger. Ja, ja, du er en gammel nar. Kommer sikkert efter mig. Råber skru ned for det larm. Johnny siger Q og Sofia kører på scooter. Men jeg har to fine biler lige udenfor. Imens du ingenvejene kommer som et flat dæk. Du kan ikke knippe mig med din impotente vatpik. Og svar mig lige, hvem vil være en team med en der ligner julemanden der på heroin. Din største bedrifter det er at undgå tre ting. Botox, mundkurv og bortadoptering. Hvis du var min knæk, fik du tæsk hele ugen. Bare for at få dig fjernet af kommunen. Du sidder der og hakker i dit flæsk hele dagen. Med lidt hår på den pik, var du næsten normal. Johnny, du kan aldrig blive flot. Hvis du havde hår på dit hoved, var det gråt. Johnny, du er så uintelligent. Hvis du tror på den eller statistik, du er så pænt og fundet på din net. Lad os sammenligne, her er min 18-24. Det er bare børn online, som der kan lide at lyve. Du er blevet snydt af et barn, men pyt med det. For Johnny er så fucking erfaren. Selvom han viser falske statistikker, så nikker naren i takt og siger Johnny, kom nu, knip op, knip op, knip op. Så jeg føler, jeg snakker for døve hører. Metaforer dør til de amatører. Hent ord bøger til de jonglører. Kender dumme døre, der er mere at gå op i. Ligesom når jeg siger, at Johnny skal få sig en hobby. Betyder det nok ikke lige, hvor du bor din tid nok mere. Du skal få dig et liv. Din homofobi skal kopi. Er kopi, er kopi. Der ikke lige tage af, få en ting på det ren. Det er en moment, er du ikke til mænd. Og du disser dem og siger, boys han er bare puha. Men du snakker hele tiden om at gennemknip min bootay. Så du gay. Og den perverse på værelset sidder der og savler på. Når du bruger dit gamer setup som impotens for længere. Ku har 2 meter ud af buksen. Imens Johnny ikke kan finde den i osten. Navnet Johnny minder mig bare så meget om en der sælger ost fra en vogn for en magasin. Men det gør han ikke, Johnny han er radiovært. Det er ikke så sært, det lort er blevet så upopulært. Og det er fair, jeg har tjent nogle skies på merchandise. Og nu tjener jeg på dit fjæs på mit site. Jeg vil have givet dig salær, men du siger det så tit selv. Den kommer ikke her, den kommer ikke her. Men du kan købe det på firstgrade.dk. Endelig kan vi tjene nogle penge på dit ego. Du har 10 år med dansk rap bag dig. Jeg har lavet D2 år, og du taber. Og dig der siger dit navn giver mange views. Selvom mit giver det samme bare gange 2. Fuck! Fucking flækket, man! Sådan!